På en skole er der jo rigtig mange traditioner. Dagen i dag er en af vores traditioner. Sidste skoledag på 9. klasse. Der har været karamelkastning, der har været vandkast. Jeg har set, der er rigtig mange, der er blevet smadret noget, og jeg så der også mange, der er fortalt, at de havde tørt tøj med. Næste step i sidste skoledag på 9. det er revy. Jeg kan godt fortælle jer, at der er blevet øvet og øvet og øvet og øvet. De har gjort sig vildt umage. Så jeg ved, at min årgang er smadret spændende på at komme ind. De står lige udenfor, så om et øjeblik, der bunder I. Så når de kommer ind, så regner jeg med, at de tager imod, og så giver I en klapsal. Ikke nu, men når de kommer ind, så skal jeg bare klare med, så de giver glæde sig. Mens vi står her og byder velkommen, så er det dejligt at se, at der er rigtig mange forældre, som har lagt dagen til at komme op på Ravnskolen, og der er også tidligere elever, som vil have en duft af det, de oplevede for nogle år siden. Men velkommen til alle sammen, og vi glæder os til et godt arrangement her på Fælland. Dag efter dag har vi fulgt skolens regler. Det var næsten, men nu er det slut. Let's begin! Godmorgen, Henrik. Har vi en klar i dag?
Ja. Lærke? Ja. Marie? Ja. Jason? Har vi en Jason i dag? Han kommer lige om lidt. Undskyld, jeg kom for sent. Bussen var forsinket. Er det hver morgen? Undskyld, jeg kom for sent. Jeg faldt på cyklen lige ned i vandpyt, så jeg blev nødt til at køre hjem efter normalt tøj. I skal være før mig, ellers må I simpelthen så tidligt op. Hvad mangler vi ellers? Ja, selvfølgelig. Er I godt klar over, at klassen kun har været samlet 4 gange i min 9. klasse? Lisbeth, hvor får vi vores essay tilbage? Når jeg får din opgave tilbage på 7. klasse, Philip. Nej, afleveret. Nej. I dag skal I analysere den roman, og den skal afleveres til i morgen. Men Lisbeth, vi har ikke engang læst bogen endnu. I har jo også FF-tid, Mathias. Hvor du ikke se, hvis vi laver biologi i FF? Philip, må jeg lige spørge dig noget? Ja. Er du måske født som biolog, eller er du født som dansker? I kan vel nå det hele. Undskyld. Godmorgen, Jason. Lisbeth, må vi ikke lige få en pause? In your dreams, my dear. Howdy, folks. Ej, hvad nu det, Michael? Hvad tror du selv, mormor? Jeg synes, klassen trænger til noget flot at kigge på, så jeg selvfølgelig tager et kæmpe billede af mig selv med. Det mener du ikke, det der. Michael, dog. Jeg er da ligeglad, hvad I synes. Skole i 10 år nu, og vi har lavet en masse teknik på. Derfor har vi en sang, der fortæller, hvad man må og hvad man ikke må. Ja, velkommen til Giv den gas, Lars! Hvad er forskellen på en dankortautomat og 8. klasserne? Dankortautomaten kan afvise jer. Og hvad er forskellen på en spand lort og 9. E's revy? Spanden! Spanden! Okay, så kan vi den op til Søren B. Hej og velkommen. Jeg hedder Søren B. Og det her er dagens dager. I dag er det nemlig ikke bare mandag, det er mandag. Apropos mand, jeg er kommet dagens udvalg. Velkommen til vores lærer. Michael, vil du være den første til at præsentere dig selv? Howdy folks. Ja, jeg hedder Michael, og jeg er lærer og deltidsarkitekt på Ravnshøjskolen. Og min lærer har især haft glæde af min erfaring inden for indretningsarkitektur og har et flottestkasselokale på hele Ravnshøjskolen. Jeg har 2 børn og vejer 70 kilo med briller.
DiCaprio. Jeg kan da godt se, hvad de mener, men jeg er jo bare Frank. Jeg bruger det meste af min tid i fitnesscenteret, og jeg kan godt lige vise nogle af mine yndlingsøvelser, hvis det skulle være. Gem du det til dagen. Giv dig for Frank! Og vores bedste lærer er Stefan! Hej alle sammen, jeg hedder Stefan. Jeg er fysik-kemilærer her på skolen og dørvagt i kantinen. Min største passion er, at intet mad går forbi min næse, og jeg er højt respekteret af både elever og kantinedamer. Min yndlingsdrik det er kaffe, helst omkring de 80 grader. Tak, Stefan. Fysik-kemilærer Stefan alle sammen! Jeg håber bare, at vi får god kemi senere. Ulrik! Kom op til mig siden. Jeg hedder Ulrik. Jeg er vildmand. Jeg er på bagsiden i skoven, hvor jeg går på randen og bygger huler. Ulrik! Skovvagt er lidt næste levende billede, Bent! Jamen, tusind tak, Søren. Ja, som sagt, så hedder jeg Bent. Og min yndlingshelligdag, det er Santa Lucia. Jeg var helt vildt meget op i Lucia-optog. Og hvis mine elever de ikke gør det godt nok, så går jeg bare optoget selv. Tak, Bent! Stig, så der kom op til mig. Hej, Søren. Jeg er rigtig glad for at være her i dag. Mit navn er Stig, og min store passion er, at min yndlingsklasse 9. har det godt. Så selvfølgelig så tager jeg nogle gange lidt kage eller slikker noget til timen, for at lige at gøre den lidt bedre. Og så retter jeg selvfølgelig også de fejl, vi laver, fordi trods alt er vi jo et hold. Hej, Stig. Rosinen i pølsen, Flemming! Jeg hedder Flemming. Min fritid kan jeg godt lige gå på jagt, hvor jeg fanger mange hjorte, rådyr og fisk. Jeg misser aldrig at ramme alt inden for 200 meter. Det er så ikke altid, at jeg finder det bagefter. Men, I kan følge med ind på min Twitter-profil, hvor jeg dagligt lægger billeder og tweets op på min jagttur. Jeg hedder Borgmester 2. Og nu til hende, som det hele handler om. Den er altid smilende, dejlige og velklædte. Lisbeth! Hej Lisbeth! Hej Søren. Præsenterer dig selv for vores mandlige lærere. Det vil i hvert fald. Jeg vil starte med en kort personbeskrivelse af mig selv. Jeg har kort lyst hår, blå øjne og bærer tit min yndlings-t-shirt med teksten Somewhere Along the Line. Og nu til det indre. Jeg lever over kort sagt mit liv efter berettermodellen, og i min fritid kan jeg godt lide at danse Just Dance, og der rammer vi virkelig klimaks. Det gør vi. Super! Let's do it! Så dreng, så der var skuespillere, der står med kun for jer. Frank, hvorfor valgte du at trykke på knappen? Jeg følte ikke lige kemien var der, og så er jeg rigtig klar til at rette mit liv efter berettermodellen. Hvad siger du til det, Lisbeth? Jamen Frank, det er helt i orden. Ærligt, så ligner også lidt fuckboy. Men heldigvis har vi jo en mand stående endnu. Flemming, vil du komme op til mig? Hvorfor står du der så tæt? Hun er lige bytte for mig. Hun er noget af catch. Lisbeth, kom op til Flemming. Jeg håber, før I får en fantastisk date, og så må vi jo håbe, det ender med et bryllup i haven eller noget. Tak til lykke til Flemming, som fik en skispil. Nu skal vi videre til noget, som vi glæder os rigtig meget til, nemlig vores dance battle.
Husk at på drengene!
Hvad vi gør nu, det er, at vi går videre til nomineringerne. Og vi har 3 kategorier. Vi har årets par, årets bokser og årets lækreste vikar. Hvad så alle sammen? Har I set Søren B's bukser i dag? Det er blevet tid til at finde vinderne af årets fedeste bukser. Er I klar til det? Og lærerne på vores skole har jo en meget farverig tøjstil. Især når det kommer til bukser. Der er altså 3 par, der sidder lige i skabet. Den første, vi har valgt at nominere, er Frank for sine orange bukser. Og Jette Buster for sine kajegule bukser. Og sidst men ikke mindst Søren B for sine dejlige røde bukser. Og vinderen er... selvfølgelig Søren B. Ja, lykke til Søren B. Nu er vi så nået til næste kategori, årets sødeste par. I den kategori har vi valgt kun at nominere 1 par, selvom vi godt ved, at der foregår en masse hår på lærerværelset. Manden i parret, han er vild med store dotty-øjne, og her har han virkelig skudt papegøjen. Damen i parret elsker en god roman og analyserer alt for mange tekster. Vinderne er selvfølgelig... Flemming og Lisbeth! I alle sammen prøver vikar, ikke? Kender I Mads, Magnus eller Mathias? Ja! Jeg er rigtig glad for at høre, for det er nemlig de 3, der er nomineret i årets lækreste vikar. Mads er nomineret på grund af de lyse, lækre hår, der altid sidder lige i skabet. Magnus på grund af de smørsmil, som vi er sikre på scorer alle damer nu i byen. Til sidst Mathias på grund af dine store muskler. Og Mathias, det er okay med at banke højder. Er I klar til at høre vinderen? Mathias! Hvad så, Ravnsson? Hvad synes I indtil videre? Og i dag er vi så heldige at have fødselsdagsbarn med os, der bliver 16. Andrea, Sylvæk og mig! Nå, nu er vi desværre nået til vores afslutningssang, som er lavet af The Losers. Nu kommer Ravnsson, gå din vej!